Ja, hej, det er Brian. Jeg hørte ham bøsserøvne Rebbe i sidste uge om hans gård, han er pis. Det holder jeg fandme ikke. Så nu skal I høre en ordentlig omgang røvhit. Definitionen af en Brian. Brian. En rigtig Brian, der kører sin kadyt og leger virkelighedsfjern. Drikker nogle bajer og siger 10-4 knæppejern. Brian. Brian. En rigtig Brian, der kører sin kadyt og leger virkelighedsfjern. Drikker nogle bajer og siger 10-4 knæppejern. Brian og banden, de fyrer den af med porno på videoen hver eneste dag. Sagsbehandleren siger, de skal komme i sving, men Brian han svarer Hold kæft, kælling. Weekenden går med bajer og bold. OB er bare godt hold. Og udenfor holder de ulovligt parkeret. Ja, lukkede spalten, din bøsserøv. Det er når de cruiser ned ad Vesterbro i Brians kadyt. Det er når de råber højt i kor. Det er sgu da ydt. Det er når de lytter til techno med ruderne ned. Det er når de pisser i socialkontorets blomsterbed. Det er når de skejer ud i gaden og bruger deres spir på bajer og kællinger og alt muligt lir. Det er når de vågner op om søndagen og begynder igen med pornofilm. Og det skal fandme være uden mænd. Brian. Brian. En rigtig Brian, der kører sin kadyt og leger virkelighedsfjern. Drikker nogle bajer og siger 10-4 knæppejern. Brian. Brian. En rigtig Brian, der kører sin kadyt og leger virkelighedsfjern. Drikker nogle bajer og siger 10-4 knæppejern. Det er når Brian og banden går på Maxi Bar. Det er når Brian råber Kom nu med noget bajer, din nar. Det er når Johnny og Dennis siger Vi vil til strip. Det er når Brian og Jimmy svarer Masser af strip. Det er når bartenderen siger Der er ingen, der er død. Det er når Brian svarer Kom du bare i din bøsserøv. Det er når udsmideren griber banden en efter en, og de beslutter at tage hjem og se et pornofilm igen. Brian. Brian. En rigtig Brian, der kører sin kadyt og leger virkelighedsfjern. Drikker nogle bajer og siger 10-4 knæppejern. Brian. Brian. En rigtig Brian, der kører sin kadyt og leger virkelighedsfjern. Drikker nogle bajer og siger 10-4 knæppejern. Brian. Brian. En rigtig Brian, der kører sin kadyt og leger virkelighedsfjern. Drikker nogle bajer og siger 10-4 knæppejern. Brian. Brian. En rigtig Brian, der kører sin kadyt og leger virkelighedsfjern. Drikker nogle bajer og siger 10-4 knæppejern.